Når man tidligere har været udsat for seksuelle krænkelser, kan man have problemer i forhold til at indgå i et parforhold. Andre har slet ikke lyst eller overskud til at indgå i et forhold. Det skyldes dels problematikken om, det kan være svært med nærhed og det at give sig hen til at være fortrolig med en anden person. Mange personer, der har været udsat for seksuelle overgreb, de vælger at holde informationerne om overgrebsproblematikken for dem selv. Og det kan skabe problemer i et parforhold at tilbageholde sådan nogle informationer for sin partner. For selvom man måske ikke selv som overgrebsramt oplever, at det er relevant at inddrage sin partner i, så kan det give god mening. For de personer, som åbner op, oplever i hvert fald ofte en positiv effekt i parforholdet, fordi at ens partner derved får indblik i, at man er overgrebsramt og kan have nogle udfordringer i forhold til ens seksualitet og det her med at have tillid til andre. Og frygten for at miste ens partner, hvis man fortæller om overgrebene, den er 100% begavet. Det er ikke det. Det vil formentlig få konsekvenser for jeres parforhold, men mange de oplever altså, at det er lettere efter at de har fået det sagt. Der er også bedre mulighed for, at du kan udvikle din seksualitet sammen med din partner, hvis du er åben på det her område. Lever du i et parforhold?